Når vi nu har fået trådet vores ringslynge, så skal vi have den gjort klar til at få baby i. Og vi starter simpelthen med at tage den på. Tag den på, så du får ringene på den side, hvor du gerne vil bære vægten, og den frie skulder i den side, du gerne vil have baby sidder. Jeg vil gerne have vægten herover, så jeg tager den på den her måde. Inden vi begynder at justere på størrelsen på ringslyngen, så skal vi lige have tjekket, at stoffet sidder pænt i ringene. Hvis ikke det sidder pænt, så bliver det svært at trække den igennem. Så man kan lige starte med at løsne lidt her, så man kan få fat i stoffet. Og start med at finde den nederste kant her, og så lige trække det lille stykke for lille stykke her, til man sådan har en fornemmelse af, nu ligger det meget pænt. Når vi så trækker det ud igen, altså når vi strammer det til, så sørg for at stramme lidt ligesom en solstråle, nærmere end bare at trække det hele ned. Så jeg starter med at trække ud, og så går jeg stille og roligt igennem alt stoffet, til jeg kommer herover til, og sørger for at trække ud til siden. Så sidder det pænt, og vi skal have justeret størrelsen af ringslyngen. Vi skal starte med at udmåle den sådan overordnede størrelse på slyngen, altså hvor langt ned vil du have, at baby sidder. Et godt pejlemærke til at starte med kan være lige at mærke efter, hvor ens hofteben sidder, for det kan ofte være der, man gerne vil have, at babys numse ender. Og så kan man altså senere justere, hvis man gerne vil have baby lidt højere eller lidt lavere. Jeg kan mærke, at min den er lige lidt for stor, så jeg strammer lige lidt til. Og det gør jeg ved at stramme ud, ligesom før, i en solstråle. Sådan der, og så mærker jeg efter igen. Og nu sidder den faktisk ret meget der, hvor jeg gerne vil have den, så jeg lader den være nu. Så skal vi have lavet sædet, og det gør vi faktisk ved at stramme den nederste kant. Så vi trækker lige lidt stof frem, og hele vejen op til ringene her, og strammer til. Så er min inderste kant stram, og jeg har faktisk, hvis man kigger ned, det kan være lidt svært at se her, så er det faktisk sådan en lille lomme, hvor baby kan sidde. For at vi har god plads til at få baby i, så vil jeg samtidig lige løsne den øverste kant. Og det gør jeg ved at løfte op, kun lige her i kanten. Sådan der. Og så er ringslyngen faktisk klar til, at vi skal have baby i.